Hola amigos, vi elsker 90'erne er lige rundt om hjørnet. De er faktisk ved at line op til festen her i weekenden lige bag ved os. Så lad mig lige give jer en lille heads up omkring alkohol og regler og frakendelser osv. Jeg må altid køre med 0,5. Alkoholpromille på 0,5. Det er lovligt, så længe jeg kører sikkert. Fordi lige så snart I kører med en promille under 0,5, og det er usikker kørsel, så er det faktisk spirituskørsel, og det er frakendelse af jeres førerret. Så pas nu på det her. Lad mig tro, at det er okay at køre med 0,5 eller under 0,5, hvis man ikke gør det på betryggende måde. Hvis man ligger mellem 0,51, altså overtallet her, op til og med max 1,2 til den orange linje, så får I det, der hedder en betinget frakendelse. Det betyder, at jer, der har haft kørekort over 3 år, I må stadig fortsætte med at køre bil, men I skal stadig op til en kontrollerende køreprøve, teoretisk prøve og en praktisk prøve. Folk, der ikke har haft kørekort i 3 år, de får et kørselsforbud. De må slet ikke køre bil, før de har gennemført et ANT-kursus, sammen med os andre, der har haft kørekort mere end 3 år, og en teoretisk prøve og en praktisk prøve. Godt. Hvis jeg har drukket så meget, at det kommer op i skalaen, der hedder rød, altså over 1,2, så får vi det, der hedder en ubetinget frakendelse. Og det betyder, at I minimum mister kørekortet i 3 år. Om det er folk, der har haft kørekort over 3 år eller under 3 år, det er lige meget. ANT-kursus og en teoretisk prøve og en praktisk prøve efter minimum 3 års frakendelse. Så skal vi igennem hele forløbet igen. Så er det samme som her, når vi har overstået vores straf. Så er der jo folk, der er jo hjernedøde, for at sige det mildt, ud. Hvis man kører med en promille på over 2,0 venner, så er det konfiskering af køretøjet, og I skal have brumpen med shababsene, og det vil sige, I skal i spjældet, og det er en dommer, der afgør, hvor lang tid, afhængig af, hvor alvorligt og hvor dumt I har bevæget jer ud i trafikken med en promille på over 2,0. Så en kæmpe dyr fornøjelse. Farvel til køretøjet og spjældet, derefter 3 års frakendelse, derefter ANT og en teoretisk prøve og en praktisk prøve. Så hold nu en fed fest, uden at drikke og alt det der shit der samtidig med. Hafla hele vejen. Hey, forresten, prøv lige at vente lidt her. Vi skal have den fulde version. Der er jo folk, der holder en fest, som ikke har noget med alkohol at gøre. Jo, også med alkohol, men de kører også nogle baner, som... Se hele videoen på YouTube, LZ Køreskole om medicin og narkokørsel også. Pas nu på jer selv derude. Der er andre, der selv i trafikken. Hafla hele vejen. Let's go.